Jeg vil med til at udbrede, at idræt kan bruges på alternative måder. Det kan andet end bare at skulle skabe en sund krop. Det kan bruges til blandt andet integration, fordi man får skabt det her fællesskab, så man kommer til at snakke med nogle andre. Man behøver ikke tale det samme sprog for at kunne spille fodbold sammen. Jeg synes, det er rigtig fedt at være med til at udvikle ens område. Er det også sådan, det fungerer, eller kan vi modbevise noget af det, forskerne sidder med? Forskerne, kan man sige, er egentlig på studiet, og de vil rigtig gerne snakke, for man kan se deres passion for området, og det giver da utrolig meget motivation til selv at lægge kræfter i det. Så jeg synes, Aarhus Universitet skaber et godt fundament for det, jeg gerne vil nå.